Det var skolen, der kontaktede min mester først, og så spurgte, snakkede min mester så med mig, og skolen snakkede med mig, om det var noget, jeg havde lyst til. Og selvfølgelig vil jeg gerne det, så det bliver jo en oplevelse for livet. Jeg glæder mig til at prøve noget nyt. Altså, jeg kan altid lide at prøve noget nyt og prøve nogle forskellige ting. Jeg lærer noget helt andet, forventer jeg, end det, jeg lærer derhjemme. We have been fishermen since forever. People here, they know a lot about fishery, how to fish. We are making all kinds of machines for fish industry. Ja. En anden måde, de svejser på, en anden svejseteknik. Stort set alt er rustfri, og jeg er mest vant til at arbejde i sortstål, så jeg forventer, ligesom, at jeg får en bredere uddannelse ud af det. Ja, det er et nyt sted at komme, og så ved man jo ikke lige, hvor tingene er og sådan noget, og kender ikke maskinerne, så det er altid en udfordring lige at starte på et nyt arbejde, men jeg tror, at jeg hurtigt kommer ind i det. De ombygger biler til noget, til sådan noget Arctic, hvor de ligesom kører op i sneen og på isen og alt det der, så de laver dem højere og sætter større hjul på og sådan nogle ting. Det er lidt uden for det, vi laver normalt som smed, men det er også med jern, så det relaterer lidt til det alligevel. Lært at kende nogle mennesker, man ikke kendte ret godt i forvejen. Og egentlig fundet ud af, at ja, det er nogle gode mennesker og sjove at sammen med. Ja, it's very, very close. As low as possible there. Jeg er blevet taget godt imod, synes jeg. De er rigtig flinke, og chefen der, han har vist mig nogle tricks og sådan noget til, hvordan man kan gøre svejsningerne lidt pænere med at bruge nogle forskellige værktøjer og sådan noget. They are better welders when they go than when they come. We are mostly TIG welding. So and some of those guys who come, they have maybe not been TIG welding a lot, maybe very less, and they of course learn a lot. Der hvor jeg lærer, der laver vi jo spreder til landbruget. Så kom herover og arbejde i rustfri til fiskeindustrien. Det er jo noget helt andet arbejde. Det er jo overhovedet ikke det samme, som det jeg er vant til. Altså, mesteren skal undværes i 3 uger, hvilket er også en del arbejdskraft for ham og sådan noget. Men jeg snakkede med en værkfører om det der, så sagde han, at det var godt, at jeg kunne få den del med TIG-svejsning og sådan noget i rustfri stål, for det kan de jo ikke tilbyde mig, fordi at det går for langsomt i deres produktion. Det giver jo mig til min uddannelse et lidt bredere fagligt viden på skolen og ude på arbejde og sådan ting. Der kommer vi ikke forbi det område, der hedder med biler og sådan nogle ting at gøre. Så det giver også en indsigt, at man kan helt sikkert relatere det til andre ting i faget på et andet tidspunkt. Jeg tror, der er nogle virksomheder, der sætter pris på, at man har prøvet nogle forskellige ting. Det er det der med at se, at man også skal finde ud af nogle andre ting. Se, at man kan dygtiggøre sig på mange områder, og ikke bare kun et område. Der er altid some different technology you use in different countries, so I think it's good that everybody, I mean, our people learn from your company or school and the opposite way. Jeg regner med at arbejde i nogle år, og så muligvis rejse til udlandet, enten Australien eller USA, har jeg tænkt mig.
for at få nogle oplevelser, som man ikke får hjemme i Danmark. Oh, yeah.